Og i år, der har jeg tænkt mig at se, om jeg kan vinde den her. Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er det sådan, at vi skal i gang med nomineringsrunden til Supernova. Så I og jeg skal selvfølgelig ind og tjekke nu, hvem der skal nomineres til de forskellige kategorier. Og så sidder jeg inde på selve siden på Supernovas hjemmeside. Jeg har ikke set så mange det sidste stykke tid af vlogger, men hvis jeg skulle give mig sådan, altså nu skal det ikke virke som om jeg er meget selvglad, men jeg synes faktisk, at jeg kan godt blive nomineret til årets vlogger, fordi at jeg har lavet nogle videoer, der faktisk har været rimelig okay, sindssygt gode, de her vlogs jeg har lavet. Jeg har tænkt mig at tage mig selv og nominere på den her. Så skal vi til årets serie, og så jeg har selvfølgelig tænkt mig at tage, jeg vil sige, jeg lærer serien. Fordi jeg lærer serien er en mega fed serie, som jeg synes, der skal have mere ud af det. Årets gamer. Nu har jeg ikke set så meget gaming for det sidste stykke tid, men hvis jeg skulle give mit sådan bud på en, jeg synes, det selvfølgelig skal være, så synes jeg selvfølgelig, at vi skal hen til Niels Bagge. Fordi jeg ser kun to gamer igennem min YouTube-verden. Og den ene gamer, det er, hvad hedder det, Niels Bagge. Og den anden gamer er Dr. Disrespect. Så nominerer årets collab. Jeg synes nemlig, at selve det her collab, jeg lavede med Hannibal Vlogs, synes jeg faktisk var et sindssygt sjovt. Vil jeg faktisk gerne kalde årets collab for værlig. Fordi jeg synes, det var en sjov video. Jeg synes også, at det var årets collab for mig. Det var første gang, jeg mødte ordentligt Hannibal Vlogs. Årets sang, guys, der er ikke nogen tvivl, der er ikke nogen tvivl. Vi ved det godt selv, det er Liv Vildt Mads. Og jeg gider ikke engang at tage den der, fordi jeg synes, at jeg har fortjent den. Jeg synes, min sang skal have chancen for at blive nomineret. Nomineret årets humør. Hvis jeg skulle give et skud på stammen, så vil jeg give årets humør til en sjov dude. Det kan godt være, at han er gamer, men jeg synes også, at han faktisk har et sjovt humør. Årets redigering, det er en sindssygt god redigerer. Han laver virkelig gode videoer, og det er Jonas Togo, jeg vil give den til. Årets video, Gamer Flip videoen. Nomineret årets mode og kreativ. Jeg synes, at vi skal give den her til Crazy Dane, fordi han har været kreativ på mange punkter med hvad han har lavet. Jeg synes, han har haft nogle specielle idéer til videoer, og det kan jeg egentlig godt lide. Nomineret til årets Supernova. Og i år, der har jeg tænkt mig at se, om jeg ikke kan vinde den her. Så jeg vil gerne nominere mig selv igen. Nu har jeg nomineret min runde. Så vi gør lige sådan her. Jeg vil bare sige til dig, der sidder og ser med derude, du skal selvfølgelig gå ind og tjekke det link, der er ude i beskrivelsen, hvor du har chancen for at nominere LVM til de kategorier, du synes, han skal være i. Ellers selvfølgelig nominere dine karakterer, du gerne vil have. Det skal lige siges, at de skal være under 25.000, så desværre tidslinjen, du kan desværre ikke være med i det her. Der er rigtig mange YouTuber, der ikke kommer til at komme med til det her, men i hvert fald vil jeg bare sige til jer, tusind tak, fordi du har set den her lille korte video, hvor jeg nominerede mine favoritter. Det kan godt være, at jeg virker som om, at jeg har nomineret mange gange mig selv, men det er fordi, at som YouTuber er man også nødt til at anerkende sig selv og sige, at hvis det er, man synes, man har gjort noget godt, så skal man også sige det. Og jeg har ikke set så meget på YouTube det sidste stykke tid af kreativitet fra små YouTuber. Så jeg vil gerne sige, det her, det er mit år, tror jeg. Og det kan godt gå hen og blive mit år, tror jeg. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi du har set den her video. Selvfølgelig, så er der ikke så meget at sige andet end, lev vildt, guys.